til at på en video. I dag så skal jeg reagte til noget Gamescom. Og vi åbner en mystery box. Lige præcis. Gamescom, det har jeg været til nede i Tyskland. Det er sådan en kæmpe stor messe. Har jeg det også? Ja. Jeg kunne desværre ikke have stoppet med, for jeg var dernede med mit arbejde. Men det er sådan en kæmpe stor messe, hvor der bliver vist en masse spil frem. Nintendo, Xbox, alle mulige forskellige ting. Mario, Sonic, alt muligt. Og mens jeg var dernede, så fandt jeg den her mystery box, som jeg har købt med hjem til Christoffer. Den vil vi åbne i slutningen af videoen. Så I skal se hele videoen, hvis I vil finde ud af, hvad der er i den, og hvordan vi åbner. Men først nu vil vi vise, at jeg filmede nogle ting dernede, som jeg har taget med hjem. Og som jeg vil vise til Christoffer. Så prøv lige at se med her. Den har altså god. Så det her, det var noget cosplay, som jeg så derovre. Det er Spider-Man og Gwen Stacy. Jeg ved ikke, hvem den der anden Spider-Man er, men kan du se den der kæmpe dinosaur, der er bagved dem? Altså hende der pigen? Nej, der var en dinosaurus bagved. Vi kan lige prøve at spole tilbage. Prøv at se her. Prøv at kigge bagved dem. Kan du se bagved dem? Nå, det er en fra toeren, tror jeg. Det er en kæmpe stor... Der kommer sådan en robot. Det er Marvel Snap. Det er Marvel Snap. Nå, men ham her kender du ikke også? Det er Naruto. Ja, lige præcis. Det var sådan en stor oppuslig Naruto, der var der. Ser han ikke fed ud? Jo. Og så fandt jeg sådan en sådan creepy baby. Skal du have den som bamse? Ja. Nej. Hvad synes du om det? Det er ret sejt. Det er altså en ægte racerbil, der er bygget af Lego. Det er bygget af Lego. Ja. Det er Legoland. Det er en Lego racerbil. Og det her, det er, ja, det er mere cosplay. Prøv at tjekke hende der. Hvad synes du? Nej. Hvad med ham der? Prøv at tjekke ham der. Han er bare grim. Synes du, han er grim? Ja. Jeg synes, de ser seje ud. Han er sej, ham der. Ja. Fordi han har så mange hænder. Ja, over det hele. Jo. Vores ven. Sonic. Der var meget Sonic ned til Gamescom. Og hvad er det her? Eggman. Bygget af? Klodser. Lego-klodser. Prøv at se, det er både Sonic og Eggman. Bygget af Lego. Det er Lego Sonic der. Ja, med en hotdog. Og så det her, det tog jeg var også herinde. Jeg filmede ikke så meget herinde, men det var bare for at vise, at Xbox, prøv at se et kæmpe område, de havde. Alt det her, det er kun Xbox. Men kun? Ja. Hvad er det der? Det er flere cosplayer. Det er for et eller andet spil. Jeg fik ikke lige fat i, hvad det var. Raptobot står der. Nej, det er det ikke. Men det er sådan et eller andet science fiction cowboy et eller andet. Det ligner et eller andet fra Borderlands. Nå ja, og det er jo lige... Så kunne man lige få sig sådan en abehjerne at spise, hvis man var sulten. Wow. Ej, det er ikke ægte. Det ligner noget fra Indiana Jones, men det er så meget fedt ud. Prøv at tjekke dem der. De er cool. Ja, de er fede, ikke? Det var også cosplayers. De har lavet sådan nogle kæmpe robotter. Nu tager man bare lige med næste år, ikke også? Hvem ved? Måske, hvis jeg kunne. Det kunne være sjovt, men der er virkelig mange mennesker. Altså, voldsomt mange. Så du var heldig at få overhovedet Hvad er det? Det er Squid Game. Ja. Hvorfor er de vendt tilbage? Hvorfor der er Squid Game? Prøv at se, de havde dukken fra Squid Game. Den var der. Det var fordi det var sådan en del af sådan et Netflix-område, hvor de viste en masse ting fra Netflix. Blandt andet noget med Squid Game. Ved du, hvem det der er? Ja, der var også noget Stranger Things. Det kommer. Hvem er det? Det er The Witcher. Det er Geralt og Ciri fra The Witcher. Altså, det er ikke de rigtige fra serien, men det er nogen, der ligner dem, ikke også? Så kunne man komme og få taget selfies med dem. Og det her, det er fra en eller anden serie eller film, som kommer senere på året, som hedder Rebel Moon. Rebel Moon, okay, fedt. Har du hørt om det? Nej. Og det der, det er så nogle af kostymerne. Kommer nok til at høre om den en eller anden dag. Jeg tror du ikke? Det tror jeg. Hvis det bliver det nye store. Det der, det er Stranger Things. Han er klædt ud som ham der metalduden fra den seneste sæson. Nej, ikke et barn, sådan en teenager, ikke? Og så var der sådan, der var pizza, og der var arcade og alt muligt. Jo. Animal Crossing. Nej, det her, det er... Zelda er der, yes. men det er Animal Crossing området. Ja, det ligner Animal Crossing, det rigtige med træerne. Nogle af de andre dage, der var der... så var der sådan en rør, som man kunne få taget billeder i. Nogle af de andre dage, der var der sådan nogle figurer, Mario-figurer og Animal Crossing-figurer, som stod og dansede og sådan noget der. Men de var der ikke, da jeg var der, desværre. Og det her, det tror jeg med, det er måske ikke så spændende, men det er bare for at vise, at der... Altså, prøv at se, hvor mange mennesker der er. Kan du se, hvor mange der er? Hvor mange tror du der er? Der er
1, 2, 3, 4, 5. Der er ret mange, ikke? 9, 10, Og de sidder bare og kigger på sådan en ny computerting, som bliver vist frem, og så bliver de helt vilde. Jeg kan få grafikkort og sådan noget der. Yay! Flere cosplayers. Jeg ved ikke lige, hvad de er, men de ligner sådan en ulv eller gris eller sådan noget. Eller ser meget vildt ud, ikke? Du fik godt kamera på dem. Ja. Og så tog de ham der med. Chainsaw Man. Ja, lige præcis. Han skulle simpelthen lige med. Nå, så det fedt ud? Ja! Hvad hedder den Gamescom først? Lad os komme ned og få åbnet vores mystery box. Yeah! Kunne du godt lide videoerne? Ja! Fedt. Og nu er det altså blevet tid til at åbne den her mystery box. Og Christoffer, det er jo faktisk dine ting, som er nede i. Så jeg tænker, at... Min? Ja, altså det er jo til dig. Så jeg tænker, du får lov til at hive her. Hvis du hiver her. Her? Ja, hiver der. Så åbner vi lige, og så ser vi, hvad der er. Prøv at se. Sådan her ser det ud. Lad os lige prøve at hive det frem en gang. Jeg starter med den her. Okay, vis den. Prøv at vise den i kameraet. Hvad er det? Det er sådan en coronamaske, tror jeg. Jeg tror, det var underbukser. Ej, jeg tror ikke, det er underbukser. Det er... Vil du åbne den? Coronamaske? Ja, jeg tror, det er sådan en... du ved... Dengang der var corona, så skulle vi alle sammen have masker på. Første gang jeg er glad for at få en coronamaske. Og jeg tror, den her, det er... Prøv at høre noget. Jeg tror, det er Wonder Woman maske. Wonder Woman, Skal jeg teste den? Det er jo min. Ja. Wonder Woman, hun er sådan en super helt fra Hvis DC. ikke vidste det. Det er kun, hvis jeg har levet under en sten. Ja, hvis jeg har levet under en sten. Ja, det er længe siden, jeg har haft en maske på, okay? Nu tror jeg også, den er sådan størrelsen er sådan lidt, men man kan vist stramme den sådan her, og så sådan her. Så hvis du skulle komme corona igen, eller man skulle have masker på igen, så kan du gå rundt med den der. Den er godt nok stor. Så er der noget andet her, vil du se? Ja. Og det er en karaffel. Drikker du? Nej, ikke, for den er lavet glas. Den kan du nok ikke tage med i skole. Prøv at se her. Men man kan drikke af den. Det er en Dragon Ball flaske. Dragon Ball Z. Prøv at se. Den er glas. Så det er sådan en, vi måske kan have saft. Der er de der Dragon Ball kugler, hvis I ikke kender dem. Ja. Og nu tager jeg lige den her. Ja, hvad er det? Den er nice. Den er nice, den der. Jeg viser den lige til jer først. Jeg ved ikke, om Den er på hovedet. Jeg tjekker den også lige. Det er en Game of Thrones! En Game of Thrones t-shirt med, det må være den 3-årige ram der Nu på. kan jeg jo ikke se, der står Game of Thrones, men jeg skriver, der står Game of Thrones. Den er fed, og jeg håber, du kan passe den, men ellers så skal du passe den, når det bliver svært. Og hvad har du her? En popfigur. Squid Game. Squid Game Funko Pop. Player 456. Er han god? Jeg tror faktisk, det er ham, der er hovedpersonen. Er det ham, der vinder? Ja, det er ham, der vinder? Det er ham, der vinder. Ha! Jeg vinder Squid Game i fremtiden. Sæson 2. Så det var simpelthen det, der var i vores mystery box. Det var fedt. Er du glad for tingene? Ja, jeg er glad. Super. Kan jeg efter på det så? Det finder vi ud af. Tusind tak, fordi I har set med her på videoen. Husk at like og subscribe. Og så er det godt, til vi ses igen. Yeah. Hej hej.